Jamen, ny dag, nyt løb. Og i dag er lidt irriterende dag, fordi at jeg har to computere i tasken, så den vejer altså nu 5 kilo præcist. Så det er, jeg synes ikke, det er småting. Men det er der ikke så meget at gøre ved. Sådan er det. Jeg synes faktisk egentlig, det er fint nok, men det er lidt træls. Men prøv lige at se et vejr over på fladet, der lige der. Der er jo altså seriøst ingen vind. Og der er en lille smule sol og lidt køligt. I dag vil faktisk være perfekte race days. Conditions, altså der er nok omkring 7 grader. Ej, prøv at se her. Der er nok omkring 7 grader. Ingen vind. En lille smule sol. Det kunne ikke være bedre. Jeg skal ikke lave race, jeg skal bare transport løb. Men I kender den efterhånden. 7,5 km ud, eller 7,3 plejer det at blive. Og så tager vi ellers bare lige en lille check-up. Jeg tror ikke, der bliver noget film undervejs, eller det gør det ikke. Jeg har sat podcast i ørene. Jeg plejer at høre den, der hedder Rogue Running. De laver nogle mega gode episoder. Jeg elsker ham verden. De tager en time, så de er også gode til lange løbeture. For eksempel, så kan man lige sætte den til at cue, så man rent faktisk på 2 i stedet for 1, så den stopper. Men vi ses. Man kan godt mærke, at der lige er en computer ekstra i tasken. Jeg er nede ved Damhussøen igen, og ligger og løber 5 flad, så det er dejligt. Så bare har noget mere vigtigt i tasken, så kan jeg lære at løbe langsomt, hvilket jo er super vigtigt for det første. Ikke at overtræne, og så selvfølgelig være i en jogzone. Så vi kan træne fedtforbrænding, så vi på et langt sigt kan blive en hurtigere løber. Så jeg klør på. Det er ikke hårdt. Lidt hårdt for benene i forhold til vægten. Trods alt 5 kilo ekstra, men pulsen, lige når jeg snakker, stiger lidt, men ellers ligger den også fint. Så vi ses hos Comenta. Så kom vi her altså herud. Det blev til 7,6 km med pace 5 flad præcist. En ting jeg godt lige kunne tænke mig at sige, det er sådan set det her med restitutionsløb. Fordi når du er ude og løber restitutionsløb, så kan du gøre det langsommere end dit jog. For eksempel havde jeg long run i går, hvor benene kan godt være lidt tunge, også efter intervaller og sådan noget. Så er det restitutionstur, som også bare kan være en gåtur. Der skal man gerne kunne mærke efterfølgende, at ens ben de er blevet lettere. Og jeg kan tydeligt mærke, ikke at de var medtaget før, men at nu er de sådan friske. Og så ved man, at man har lavet et restitutionsløb godt. Det skal ikke være hårdere, og du skal ikke være død efterfølgende. Så nu er jeg kommet ned til vores bade. Det er super lækkert. Hvad er det? Så kan man gå i bad, så jeg ikke skal sidde deroppe og lugte. Men det var altså det var turen i dag. 7,6 km. Og så tænker jeg ellers bare, at måske tjekke ind, når vi skal hjem af. Jeg tror, jeg løber lidt længere hjem. Jeg tror, jeg løber 10. Sådan så de rammer de her små 18, hvor jeg så også er beat up. Jeg plejer egentlig normalt at køre 2 gange 8 eller 10, så 8 efterfølgende. Men det bliver opvendt i dag, så det bliver 8-7,5, ikke? Godt nok, og så 10 hjemme. Så det skulle vi så gerne lande på 17 km for dagen, omkring de der 4-45 hurtigst. Nu er det lidt hårdere med tasken på, så det bliver nok bare de her 5 flade, hvilket også er super fint. Pulsen ligger, hvor den skal. Vi kan jo lige se her, hvis vi lige går ind i... Det er altid så besværligt. Vis alt statistik. Her er min gennemsnitspuls for 143. Så det er sådan set min zone 1, den går til 143. Der har også været lige lidt op, når man løber op ad bakke, så er det lidt over. Nå, nu snakker jeg altså meget. Ej, der hænger mit løbetøj. Det er derfor, jeg ikke kunne finde det. Jeg tænkte, hvor fanden er det henne? Så hænger min bukser og trøje der. Fedt. Nå. Tak fordi I så med. Husk at smide videoen et like, subscribe, og så ses vi ellers bare enten, når jeg skal hjem. Og ellers, så kommer der en outro.
Jep, jeg har officielt halvdummet mig. Fordi hvis vi kigger herned. Ja. Jeg har glemt min sko derhjemme. Så jeg har ingen sko på arbejde. Det er super kikset. Men heldigvis så er der jo dejligt guldtæpper. Så ja, det var hvad der kan ske for selv den bedste. Ja. Altså jeg har jo løbskoene. Jeg kunne godt tage dem på, men de er lidt svedige, så tænker lige at vente. Nu ser jeg, om der er nogen, der opdager det, eller om jeg faktisk kan slippe igennem hele dagen. Ubemærket. Åh, når vi skal ned i kantinen og frokost, det bliver så fucking kikset. Nå, jamen det var det, jeg ville. Jeg løber igen. Hey. Så kom vi også hjem igen, og jeg sidder lige og hygger med nogle peanuts. Og ja, der er en ske i, og det er simpelthen fordi, at det er super handy at spise peanuts med ske, fordi så får man ikke fedtede fingre. Jeg tænker lige, vil lave en check-in i forhold til, hvad jeg løb hjem, for jeg løb ikke 10 hjem. Jeg løb 8,6, og det tog 38,31, så som det er smart nok kunne se eller høre, så er det faktisk gået lige hurtigt begge veje. Det var 38,17 i morges, 38,31 hjem, så det er også et pace 4,29, og i morges var det 5 flad. Og pulsen har også kun været 146 i gennemsnit. Og det er et godt eksempel, også derfor jeg lige valgte at tage det med i videoen. Det er et godt eksempel på det her med aktiv restitution med i morges. Jeg løb rigtig langsomt derud og fik ligesom blod rundt i benene og fik fjernet nogle af de der affaldsstoffer, der ophobede sig. Og så på vej hjem kan jeg ligesom give den mere gas. Og det er også derfor, man nogle gange kan have to jogture på en dag, fordi de sådan komplementerer hinanden meget godt. Så det var dagens løb. Det blev til små 16 km. Så det er fint. Jeg sidder egentlig også og redigerer en video, men den ser I nok først om nogle uger, tror jeg. 2, 3, 4. Nu må vi se, hvornår den kommer op, for det er altid godt at have lidt til fremtiden. Men den er jeg i gang med at redigere, så den skal lige laves færdig. Kirstine er til løbetræning, så det er dejligt for mig, så har jeg lidt mere tid til sådan nogle ting. Så tak fordi I så med. Nu kommer der ikke mere, det lover jeg. Vi ses bare i morgen. Og i morgen der er det intervaller. Jeg gider ikke. Fuck. Men det er ugens hårdeste pas, og så lad os give den gas i morgen. Hej.